Hej, det er Neuro fra Beckhoff. Når man starter en IPC med Windows 7 eller Windows 10, kan det ske, at der automatisk starter en Security Wizard. Denne Security Wizard kan man stoppe med automatisk at starte op. Det vil jeg vise her. Lad os bare kigge på det. Først trykker man videre ved at trykke Next. Denne side giver mulighed for at ændre passwordet på brugerne og per default er administratoren valgt. Hvis det er, at man ikke ønsker at give dine brugere et nyt password, kan det blot trykkes videre på Next. Det første, man skal skrive, er et nuværende password, og per default er passwordet til Beckhoff IPC'er et ettal. Derefter skal det nye skrives, og det bliver admin. Til sidst skal man vælge, om brugeren automatisk skal logges ind. Når man først er gået i gang med at ændre på dette, bliver et back og next udtonet. De bliver først aktive igen ved at sætte sine ændringer ved at trykke på krydset, eller som i dette tilfælde ved at trykke på flueben, så alle ens ændringer vil slå igennem. Nu kan det ses, at back og next igen er blevet aktive. Jeg trykker på next for at komme videre. På den sidste side kan det vælges, om denne wizard skal komme frem igen, når IPC'en igen startes op. Dette vælger jeg, at den ikke skal, og trykker finish. Der kommer nu en besked, som spørger, om jeg virkelig vil slukke for denne sikkerhedswizard. Det vil jeg gerne, derfor trykker jeg OK. Nu ved du, hvordan du får denne wizard til at stoppe med automatisk at starte, og hvordan du bruger den til at skifte dit password med. Til sidst er der 2 ting, jeg vil dele med dig, og det er, at det er altid en god idé at højreklikke på installationsfiler fra Beckhoff og køre dem som administrator. Udover det, så skal medieversionen i Tynke 3 altid være ens både på Project, Target og Engineering. Hvis du har spørgsmål der eller andre af Beckhoff produkter, så tag endelig fat i os på supporten. Tak fordi du så med.